Og hey igen, i dag, eller lidt anden challenge. Nu laver vi så en meal-challenge, hvor det gælder om, med sådan en her ske, hvor det gælder om, vi skal spise en lys, det ser ret så forvirret ud. hvor det så gælder om, at vi skal have det i munden så lang tid som muligt. Altså lidt ligesom cinnamon. Cinnamon? Ja, det kan vi tale. Cinnamon. Jeg tager sådan en her med top på. Sådan en der. Ja, det er fint. Ej, det her. Og vi har vand om bag det. Ja. Er du klar? Okay, 3, 2, 1, nu! Fuck, det er ulækkert. Der er midt over alt på din iPhone. Fuck, hvor klam. Der kommer en hund. Nej. Nej, der kan du skal ikke op på bordet lige nu. Ja. Det er nok det klamste, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Ja. Fy føjt for satan da. Skal lige rengjort skærmen. Sådan her. Og nu kan jeg ikke få den til at stå igen. Sådan der. Det sidder fast i ganen. Ja, jeg tror, jeg vandt den. Hvorfor? Fordi jeg holdt det inde i den selv. Jamen, det var kraftigt også ubehageligt, når man pustede det ud. Jeg havde godt. Jeg vil bare gerne puste ud, fordi jeg vil gerne føle. Fordi nogen har sagt, at det er virkelig ubehageligt at puste ud. Ja. Man får det sådan helt ned i halsen, og hold kæft, det er tørt. Jeg sidder stadigvæk rester fast i. I dag det er challenge dag. Og i dag skal vi også til skole. Og Oskars hun slikker vores spyt op. Jeg ved ikke. Nej, kan jeg? Du skal ikke. Nej, du skal ikke have mere mel. Mel, det er tørt. Det er noget for dig. Okay. Ej, jeg vil lige have det ud over din hund. Så klar. Jeg kan ikke se dig ved kameraet, ikke? Det har jeg ikke kunnet hele tiden. Jeg ved ikke. Hvad er det lige på mit øje? Hold kæft for klam. Med vand i. Nu har jeg. Fuck for klam. Okay, har jeg ikke noget vand tilbage her. Fuck. Fuck, hvor ulækkert. Fuck, det var ulækkert. Gå ind og vask dine hænder. Ej, Det var så lige Meal fra challenge. nu. Meal channel. challenge. Ja. Ses.